Til vores buskrydder, der har vi lidt forskellige muligheder, afhængig af, hvad det er, man skal ud og rydde. Den første her, det er rundsavsklingen, som er god til mindre træer og buske og hybenrose og sådan nogle ting. Der er rundsavsklingen god. Den næste her, det er trekantskniven. Den er god til tagrør og lysesiv og sådan lidt grovere ting, men ikke træer og buske. Og det sidste her, det er trimmerhovedet med snøren på, som er god til græs, simpelthen. Når buskrydderen skal startes, så tager man start-stop-knappen her og sætter den i startposition. Man trykker på gummibællen hernede, indtil den er fyldt med benzin, og slår chokeren til og trækker i snoren.